verdens mægtigste mand, er i dansk luftrum om et øjeblik på dansk jord. Og så kan vi bare sige, velkommen til Danmark, Mr. President. Flyet vil nu skal det lige ned ad banen og stoppe, og så kører det rundt til højre og op ad nogle taxaveje og lige over til Wilhelm Lauritzen-terminalen. Så flyspotterne, de får det helt perfekt over i flyvergrillen. Er det vand, eller er det bare sådan røg fra en hård oprensning? Det er vand. Det er vand. Ja. Men en rolig landing? Ja, så meget stille ud, men København er jo en særdeles glimrende lufthavn at lande i med gode forhold og gode oversigtsforhold. Hvor lang en køretur er det, Stiggaard, over til Wilhelm Lauritzen? Ja, derfra, hvor han nu kører af og derover til, der er der som egentlig ikke så langt. Der er nogle taxaveje, han kan svinge tværs ind over, men et par kilometer er der, men han holder jo trods alt også en rimelig pæn hastighed, så det tager ikke så lang tid. Og der er ingen modkørende trafik i dag? Nej, det er jo heldigt, at der er ingen røde lys undervejs. Du spurgte før, Natasja, om hvordan det kan være, der går noget tid. Det er jo også fordi alle, der er inde... Altså noget tid før han kommer ud. Det er jo fordi alle skal op af sæderne og lige have bagagen ned fra hylderne, og alle skal være